Så hej Mikkel og Judith. Jeg filmer her den første lejlighed. Den ligger lige på den anden side af gaden fra skolen. Du kan se det der, det er skolen. Der er, man siger, det her det er et lille bitte værelse. Der er ved siden af stuen, de to stuer, som er her. Så er der sådan et lille værelse her, som vil være sådan et ret perfekt, vil jeg sige, børneværelse. Det er ret lille, men hyggeligt. Så er der de to stuer, sådan en suite her, hvor det her vil være sådan en hænge ud rum. Og så herinde vil man nok have noget spisebord, kan jeg forestille, fordi herude der er køkkenet, som er, og det er hoveddøren, der lige er der. Køkkenet, det er sådan en lille smule trængt, vil jeg sige. Specielt måske fordi de har placeret det her møbel her. Det er sådan køkkengang-agtigt. Og så er der et værelse her, som er et fint soveværelse med noget skabhalløj. Og så her er der noget køkken. Det er totalt nymalet, så har lugter af maling, men jeg tror simpelthen, det er noget med, at de er lige blevet færdige i dag. Så er der to badeværelser ved siden af hinanden her, det er lidt svært at se. Det ene er sådan et slags badekar, ret hyggeligt. En lille badekar, en sædeagtigt, lavt sædebadekar. Hej hej. Og så er der et andet badeværelse her med toilet og bruseagtigt. Her igen. Så er der her for enden af gangen en vaskemaskine kombineret med tørretumbler. Så går vi tilbage her, der er køkkenet og vores mæler, og så er der endnu et værelse her. Det må også være et godt soveværelse eller børneværelse. Det er sådan rimelig stort. Man kan sige, med hensyn til varme, så er der kun de her varmeapparater, som er sådan et old school New York varmeapparater, som kan være rimelig irriterende af min erfaring om vinteren. Og der er ikke noget airconditioning, men det kan man få installeret, siger han. Yes. Håber I har fået